Så nu spiser vi sådan en halv chili hver. Og 2 teskefulde kanel. Det var så på grund af, at vi fik de der 20 likes på den video, der vi sendte ud. Ja. Så nu vil vi lige prøve. Så prøv lige at putte gennem den chili. Ja, chili. Og jeg tager sådan en stak ind, fordi han ikke kan holde sig noget. Fuck, der er kerner i. Ja, for helvede. Vi skal sgu da ikke skære kerner nu. Så det er sgu da ikke noget sjovt i. Men vi skal ikke tage kanel først. Jo, vi tager kanel først. Ja. Men jeg skal også have noget. Først. Vi skal gøre det herovre. Vi skal lige gøre det over vasken, så sprøjter det på. Klar. Eller vi skal... 3. Ja, kom ind. Vi skal have den herovre. 3, 2, 1. Skal man ikke gøre? Fuck det drag. Så er først i halsen. Ja. Shit. Det skal jeg ikke gøre. Tog du 2 ind? Ja. Noget du giver til den 2? Jo. Aldrig gør det derhjemme. Fy for helvede. Det må I gøre derhjemme, det her. Ja, det er klamt. Puha. Det er klamt. Og sidder fast i halsen. Skal vi så blive med chili? Okay, nu tager vi chili her. Vi tager lige kernerne ud først. Jeg skal ikke have de her klamme kerner. Jamen til dem, der gør det stærkt. Lige præcis. Men Tag 5 lidt ud, hvis du tager det. Jeg tager bare lige de første 2 ud, eller sådan noget. Så kan jeg få resten spist. Okay. Jeg sagde, hvis vi kunne spise en halv. Så prøver vi nu. Okay. Og det er chili. Det er ikke peber, det er chili. der har været. Jeg fik mig med der kerner, man. Prøv at se det. Det kan I godt gøre. Det er ikke så nemt. Du spiser lige sådan en her. Okay. Ja, tak. Ind i kæften, mand. Her. Spis den. Men kanel. Lad mig med det. Så. Vi ses. Men vi gjorde det. Vi gjorde det. Vi gjorde det, fuck. Men vi ses, ikke også? Jeg liker det. Ja, liker det. Vi ses. Liker det.